Nå, der var du, Nicky. Glædelig jul. Julerotte. Hvad laver du her? Ah, det ved du da godt. Det er blevet december. December? Nu igen? Ja, selvfølgelig. Så du ikke al sneen udenfor? Sneen? Der var sgu da ikke noget sne. Jo, der er masser. Er det ikke bare hyggeligt? Jeg har sørget for, at der kommer 10 cm. Det kunne du godt have advaret mig om. Jeg har ikke vinterdæk på Teslaen. Nå, men hvad en Tesla? Skal vi ikke gå ud og lege sneen? Hvad? Og jeg kan se, at du allerede er pyntet op. Ja, er det ikke flot? Jo, det er det smukkeste, jeg nogensinde har set. Ej, mener du virkelig det? Nej! Hov, jeg har da glemt det vigtigste. Tada! Så er der risengrød. Det er din livret, ikke? Det er fandme ikke min livret. Ej, det var da noget griseri, Nicky. Nå, hvad ser du, Nicky? Jamen, jeg ser faktisk en julefilm. Ej ja, det kan jeg da godt se. Hvor er jeg stolt af dig. Ej, hvorfor slår han julemanden? Fordi han er dum. Ah, det er da ikke en julefilm. Den er virkelig voldelig. Alene hjemme er sgu da også voldelig. Ah. Du kunne ikke finde på at skyde julemanden, vel? Nej, det er også bare en film for helvede. Hey Nicky, du har ikke åbnet gaven, jeg gav dig tidligere. Nej, jeg håbede, den forsvandt igen. Åbn den lige. Du bliver rigtig glad. Okay. Hvad er det her? Det er juletøj. Er det ikke flot? Jeg tager ikke det her på. Hvorfor ikke? Fordi det er grimt. Nå, hvad er der grimt ved det? Jeg kan ikke lide den røde farve. Jamen, din cola er rød. Okay, rød er fint til cola, men jeg vil helst have blåt tøj på. Jamen, blå er ikke en julefarve. Det var sgu da heldigt. Du skal da også bare være besværlig, hva'? Så værsgo. Ja. Tada! Ja, det var bedre. Er blå så din yndlingsfarve? Ja, selvfølgelig. Okay. Altså blå, ligesom en Pepsi. Nu stopper du! Nicky! Hvad laver du? Nicky! Au! Au! Nicky! Au! Nicky! Jeg kan ikke lide det! Har du fået nok? Det var altså ikke rart, Nicky. Jeg kan ikke lide Pepsi, okay? Hvorfor ikke? Det smager da fint. Hvad nu? Har jeg sagt noget forkert? Nicky? Hvad laver du? Au! Hvad nu det her? Au, au, au! Har virkelig varmt, Nicky! Godnat! Nicky! Jeg vil gerne ud! Hold nu kæft! Jeg kan ikke få luft, Nicky! Godt. Hvad fanden? Vær lige stille, Rotte. Jeg prøver. Jeg fik ham! Nej. Nej, nej! Hvad har du gjort, Nicky? Ja... Nicky, du sagde, du ikke kunne finde på at skyde julemanden. Jamen for helvede, jeg troede, det var en indbrudstyv. Af alle ujulede ting, du nogensinde har gjort, så er det her en af de værste ting. Ja, rolig nu. Måske er han okay.
Det håber jeg. Husk at sige undskyld til ham. Jeg tror ikke, han kan høre mig. Hvorfor ikke? Fordi han er skudt gennem hovedet. Ej, hvorfor gjorde du også det? Det er da virkelig tarveligt. Jeg havde da også sagt undskyld, hvis han kunne høre mig. Det er altså ikke så godt det her, Nicky. Tænk på alle de børn, der ikke får deres julegaver nu. Ja, det er selvfølgelig ikke så godt. Du må gøre noget, Nicky. Jamen hvad? Et eller andet. Du kan ikke bare lade julemanden ligge der på gulvet. Nej, det har du selvfølgelig ret i. Shush! Gå nu væk! I er fri! Sådan, så jeg smidt ham ud. Hvad? Det kan du da ikke bare gøre. Jo, jeg kunne. Der var masser af plads i skraldespanden. Det var ikke det, jeg mente, Nicky. Du bliver nødt til at overtage julemandens job og aflevere resten af julegaverne. Ej, jeg går fandme ikke derud igen. Der er sne overalt. Nicky, du må altså tage ansvar for dine handlinger og redde julen. Du er nødt til at bringe julegaverne ud til alle børn. Godnat, julerotte.